Det er rigtigt. Rigtigt. Rigtigt, ja. Pas på tøjlængden igen, Hanne. Bare sådan drive lidt til hende, fordi at der i formiddag så var hun sådan, nej, jeg kan bare klare det hele, jeg kan bare jobbe med alle sammen. Og nu er der hun sådan lidt, nej, det er lidt stærkt lyd, så gider jeg ikke. Så du så lige får vækket kampgejsten op igen og siger til hende, hallo, du kan sagtens arbejde her, selvom du ikke kan vinde. Ja, ja. Så er det bedre. Der var lidt en slåskamp, som vi gerne vil have det, så vi har noget at arbejde med. Rigtigt. Der skal man nyde det her med, at man kan få lov til at presse, så man ikke mister dem hver gang man presser på. Så hun ikke dernede igen. Få drevet bøjen, til hun tænker opad. Og det er simpelthen bare energi, til hun mærker, bliver ved, indtil hun tænker op i nakken, og først derfor hun fri. Hun finder ud af, at hun skal op med sine skuldre, op med sin forbold. Lidt op på udvendig. Lidt endnu. Der er det bedre. Og lidt kortere tøjler, så vi får hende lidt. Der var rigtig fint, når hun kommer højere op igen. Rigtigt. Der er fint. Det er efter her, så hun ikke bliver for dyb igen. Der bliver bedre. Rigtigt der. Ja. Det bliver godt, Anne-Lene. Rigtigt. Og husk at holde og presse Anne-Lene, når du først har rejet frem, så er det benene ved, til han hører efter. Støt op på udvendig side, så han ikke skyder udvendige skuldre, bare fordi han skal give sig på indvendig. Så hun ikke bliver for dyb, Hanne. Energien i. Bare driv godt til hende, så energien kommer med. Olha, esse é o frio. Olha, isso é como a Maria. Godt, han er her. Prøver vi bare Hanne at bruge hele banen og lade hende komme lidt op i tempo på langsiderne, men uden at hun må tage holdningen fra dig. Og rider hende bagud på hendes balance sådan her. Så bliver hun lidt sådan forsigtig, så tager det mig 2-3 dage at få balancen i hende igen. Så hun har altid det samme på, så hun ved, at det er sådan, det fungerer. Og så gør jeg heller aldrig nogen ændringer på stævnet, fordi det hun er vant til. Så kan det godt være, at jeg skifter lidt med bid. Det har nogle, jeg viser med, nogle jeg træner med. Men vægtmæssigt har vi altid det her. Fordi så er hun lige, så tager du måske lige 5 minutter op. Benene med. Så bedre nu her. Og se om, Anne-Lene, når det sådan begynder på det her hopperi, at du hurtigst muligt netop kan få brudt det og frem igen. Godt.
Godt der. Og så slip ham lidt frem igen, når han tænker fremad. Husk at støtte på udvendig side. Det var en fin reaktion. Og det er en hjælpeøjse. Ikke træk hænderne ned, Hanne. Bagparten op til forparten. Husk at yde det samme, selvom man har lidt flere kræfter i bidet, skal man stadigvæk have lige så meget benene ved. Husk at støtte op på udvendig side, Hanne-Lene. Og lige så stille, så man får lagt godt vægt på udvendig side. Det var godt rigtigt. Og hvad er der med det samme, hun går på, Hanne? Energi.